Ski spiser chilier. 3, 2, 1. Johnny på ski spiser chilier. Johnny på ski spiser chilier. Hej, velkommen til Johnny på ski. Vi skal spise chili i dag. Og det bliver ikke så lidt sjovt. Og vi kan lige vinke til kameraet ellers. Fordi at, i dag filmer Bjarne det, fordi at det kommer ud her på YouTube og på Facebook. Og det vi simpelthen gør, det er, at der loppemarkedet blev aflyst, men vi spiser chili alligevel. Det er grædende chilier. vi spiser chili alligevel, og vi har været ude og købe en masse chokolade. Og vi har vundet noget af Bjarne. Yep. Og det vi så gør, det er... Eller du har vundet. Ja, jeg har vundet noget. Og det vi så gør, det er, at... vi gør det sådan, at vi siger, at vi spiser noget chili alle sammen. Og så siger vi en ting, I ikke ved om os. Og ja, så går vi i gang. Men Og Tobias, det bliver så uforståeligt, at I heller ikke ved tilbage efter. Tobias, hvad er ugens sang? Det er Happy. Og hvorfor er det ugens sang? Jeg synes, den er rigtig god. Og det passer perfekt til temaet. Her kommer Harry Williams med Happy. Nå, skal vi starte med at gå ud og skylle vores mund, så vi er klar til chili? Hvorfor det? Det gør jeg bare. Nej. Jamen, jeg spiser den der. Nej, men Amanda, du skal også spise den der. Nej, jeg gider ikke spise den der. Amanda, vi starter altså med det samme. Og så kan vi tage den der i anden omgang. Og jeg starter med at sige en ting, så bliver det Tobias, så bliver det Køge, så bliver det dig. Hvor lang tid er det sådan, til sangen er færdig? 200. Yes. 2 minutter? Okay, så gider du ikke. Det er min Vær klar. Se her, El. Ej, Curry, det bliver filmet. Okay, El. Nej, Det filmer sgu Radio Vivi. Og se her, El. Ja. Var du virkelig stadig, så gør det stadig ondt i øjnene? El. Hvorfor? Vi har lige stået og sagt, Jeg ved det godt, Prøv at jeg se er min sådan chili, en- El. vi har lige stået og sagt, at man ikke skulle putte fingrene i øjnene Jeg ved det bagefter, godt, så jeg gør er vi det. sådan. Nej. Ja, det er du nemlig. Jeg gider virkelig ikke gøre det her. Jeg gør det sådan. Det tør jeg ikke. Jeg er sådan bare. Må man koge? Jeg gør det samme som Curry. Ja. Det er sådan nogle noobs. Vi tør ikke. Amanda, hun er den seje. Amanda, hun får lov til at spise chokolade først. Ej, nej. Ja. Kan vi ikke lige starte med at knække et stykke af, sådan så vi... Jo, lad os knække mindst det. Må jeg godt tage noget? Ja, vi starter med sådan en der så. Tag et. Eller I må også godt tage dem her. Ja, så giv lige en også til en til hver. Jeg har ret spist en på forhånd. Så må du bare ikke komme efter chili, det er dumt. Ej, bare tag en Jeg der. har taget en af dem der. Nå, Det er overhovedet ikke stærkt. Jeg gider mig ikke til. hvad er det der? Prøv at smage. Nej, det er jelly beans. Jelly baby. Jelly babies. Det er fra England. Og så kan vi London. Du har været i London. Nej, har jeg aldrig. Har du ikke? Min far har været 2 gange på skift. England. Nej, eller 4. Nej, Ej, så kunne ikke godt chili. Du har Ja. sgu været i England. de her, de smager peber. Ja, men vi har husk... Jeg ryster. Ja. Der er et halvt minut. Vi skal nok huske det der. Det er mine penge, det er. Nej, det er Halvt minut. Det er mig, der betaler. Er du Ja, klar? det er faktisk hans. Nu er det mig. Er du klar? Han sagde halvt minut lige før. Okay, hallo, vi har også fundet sådan en der chili-song, som vi kører i baggrunden. Ej, det er Og, hallo, jeg starter med at sige en ting, så bliver det Tobias, så bliver det Køge, så bliver det Amanda. Amanda, jeg håber, du kan finde på noget. Vi alle sammen putter den i munden på samme tid. Ja, jeg Ja. har faktisk glemt nummer 2 ting. Ja, det var bare... Det var bare mit venner. Jeg siger de fleste ting til mine venner. Så er vi tilbage her igen til Johnny på ski, og vi skal spise chili. Har vi alle sammen noget chili i hånden? Noget rødt chili? Ja. Og jeg starter med at sige en ting. 3, 2, 1 i munden. Jeg hader stærkt ting. Jeg interesserer mig rigtig meget for politik, og kan godt lide de radikale venstre. Alt smager dårligt. Jeg hader den der. Gør det din tur, Tobias. Jeg er ikke blevet sygt op. Ja, det vil jeg godt, mand. Spis en af chokoladen. Ja, gør det. Gør det. Nej. Det gør jeg. Jeg har lov at spise det. Ellers spise chokolade. Det er din tur, Tobias. Du skal sige en ting, jeg ikke vidste om dig. Ej, hvad gør det dårligere? Hvad gør det dårligere? Gør det dårligt, gør det der. Ej, jeg spytter det ud i toilettet. Tobias, du skal sige en ting, vi ikke vidste om dig. Skynd dig. Det var dejligt. Ja. Kom nu i gang, Tobias. Skynd dig. Så gør det for ham.
Tobias har det meget hårdt. Kom en ting, vi ikke ved om dig. Jeg spiller trommer. Og jeg hører aldrig musik. Kun mit eget. Og jeg interesserer mig for krig og TV-avisen. Fedt, og nu tager vi Shaka Lovely. Nej, det gør vi faktisk ikke. Eller jo, det gør vi. Vi tager en City Fireflies. Du havde det hårdt. Hvor så det sjovt ud, Karin. Ja, det der. Jeg var ikke så værd, det er for man først at smide det ud. Efter man får Så chokolade. er jo kun den der pebersmager. Det var virkelig sjovt. Så skulle lige en chili med. Det smagte faktisk rigtig godt. Ved hvad, vi tager en chili med. Vi tager en chili mere bagefter. Hanna, vi tager også en chili til at slutte med. Ja. Det er så dumt. Okay, vi deler lige noget mere chokolade ud. Amanda, skal der nogle stykker ud af det der? Det der. Ja. Jeg tager kernerne fra dem her denne gang. I den måde. Det var da sjovt. Der er lige en til dem her. Ja, det smager fucking godt, og jeg har vundet med Bjarne. Flot, Bjarne. Ja, Bjarne! Bjarne, film dig selv, Bjarne. Bjarne tør ikke filme sig selv. Det er det nyeste nye her, mand. Tak. Det var ikke så godt. Så dør det Tobias. Tobias, er du okay derude? Bjarne vil ikke gå glip af et øjeblik af det her. Det her bliver. Jeg tror ikke. Det var faktisk ikke. Jeg vidste ikke, Jeg tjekker lige på TV. Ja. Tobias så rimelig sart ud. Hvor var det Det er ligesom Tobias, ham tag der. noget chokolade, tag noget chokolade. Chokolade, det hjælper, Tobias. Vi googlede det. Ja. Spis det. Jeg tvinger dig. Jeg tager mælkechokolade. Det her, det er mælkechokolade med nødder i. Jeg vil bare spise chokolade. Jeg er for chokoladens skyld. Hvad med Bubber? Tænk på ham. Tobias, han havde den samme som Bubber, han brækkede sig. Ja. Ej, Tobias, han var Jeg helt... var bare ikke verdens stærkeste chili. Ej. Jeg tror ikke, min mor bliver glad for at se, at vi faktisk gør det her seriøst. Whatever. Fordi hun vil ikke have, at jeg spise den chili. Du købte, eller jeg nu købte den. Jamen, no offense. Du sagde, jeg skulle købe en. Ja, fordi min mor sagde, at hun ikke havde tid, og så havde hun åbenbart tid alligevel. Nej. Ja, det Og jeg vil også have Tobias. Det smager sikkert også godt. Godt, er I ved at være der? Ja, der er lige et minut endnu. Okay, hallo, vi finder lige alle sammen på nummer 2 ting, eller jeg har ved godt, hvad min er. Men... Nej, jeg har glemt den pille. Du tror du, du lave sådan den der til mig, når den afslutter? Ja, det er sagtens. Ved du hvad, vi siger tingene før det her den her gang, så Tobias faktisk skal sige. Ja, det tror jeg også, vi gør. Det er godt, jeg har lavet den her. Og Jeg blev helt hæsen. Men det her, det er faktisk en sket. Han er ikke video det her. de er ikke så sjove. Men jeg skal vi have 2 af dem der, eller 1 af dem der? 1. Det er jo lidt virkelig ligesom Bubber sådan seriøst. Okay. Det er rigtig dejligt for kroppen. Ja, og chili også. Nu kommer toget! Ej, chili smager faktisk meget godt. Hvis det ikke var stærkt, så havde det været bare noget, jeg havde snakket af. Og jeg kan også lide at vaske mine fingre, så jeg ikke kommer til at putte det Hvis i. det ikke var stærkt, så var det ikke chili. Ja. Jeg ved godt, der er sådan noget 30 sekunder nu. Ellers så gør det ikke noget, så klipper jeg bare pausen. Jeg klipper bare pausen ud. Det betyder ikke så meget. Og vi Nå, så er det vi også snart lige. Ja. 10. Nej, der er mindre. Det er din. Tobias, der er noget chokolade der til. Whatever. Ja, så er vi tilbage igen i Jørgen Ski. Og Amanda, kan du dele noget chili ud? Ja. Vi skal sige vores anden ting. Den her den er vildt stærk. Den er så stærk. Det er så Det er vanvittigt. slet ikke, fordi jeg tog en snack af dem, før vi begyndte. Det kan I selvfølgelig se. Ej, Hvis I du ser skal spise. Tobias. Tobias, du skal spise. Vi andre gør det. Og som I hører, kører der en chili-song i baggrunden. Og Tobias, han har det ikke særlig godt lige nu. Spis noget Og chokolade. vent, vi siger tingene før vi gør det den her gang. Ja, og jeg starter. Min største drøm er at bo i Liverpool i England.
Tobias, du har det stadigvæk hårdt. Du skal sige en ny ting. Og Du sveder. det er der med din dyr, Tobias. Du sveder, Tobias. Bare bliv ved. Tobias, det var det der med din dyr, ikke? Hvad? Det var det der med din dyr, du skulle sige nu. Ja, nu. Jeg tror, at Tobias har mistet sin hukommelsen af alt den chili. Kom, så begynder jeg. Fordi jeg er stolt og Bare kom videre. mandeagtig. Kom videre. Jeg elsker skøre og ting, og jeg vil have en grund til at kunne gøre ting. Og Tobias Der er ikke så meget ting over det. Ja, Corey. Amanda, hvad er din? Da jeg var lille, der, hvad hedder det? Jeg ville altid have dyr. Jeg var bare ellevild med det. Og så når jeg først havde fået en hund, så ønskede jeg mig så helt. Mere igen. Tobias, gør du? Du gør det, Tobias. Hej og velkommen tilbage, og vi er i gang med at knække noget chokolade over til sidste challenge. Og det bliver ikke så lidt sjovt, det her. Skal vi spise den der? Skal vi ikke spise den her? Vi spiser begge dele så. Og Ikke på samme tid. Du ved, hvad du skal. Jo, vi gør, Amanda. Kom nu! Rigtig væk. Det gider jeg altså ikke. Det gider jeg ikke. Tøs. Husk nu, I må ikke sluge den helt. Husk, I må ikke gøre det her derhjemme. Lad være. Hvorfor må I ikke gøre det Det må I derhjemme? gerne, men I må bare ikke sluge dem. Det gør det meget værre. Det er meget værre. Det er så vel. Ja. Men inden vi lige får chili i munden, så skal vi huske, jeg prøver at allerede i gang. Så skal vi huske at give den her udfordring med 7 ting, du ikke vidste om mig videre. Godt nok uden chili, men det skal lige gives videre. Måske med. Jamen, det må jeg til. Håber med. Jeg vil virkelig Vi gerne krydser se. fingre. Vi vil gerne se Bjarne og Henrik fra Under i Demandas Og Julie og Claras univers. sidde og fortælle 7 ting, de ikke vidste, eller vi ikke vidste om dem. Og vi krydser fingre for, at I også tør spise chili. Vi skal nok give chilien. Ja. Så Og de er slet ikke ekstra stærke, mand. vi ringer lige til Chili Claus. Men, Amanda, du skal ikke sidde og skrabe kernen ud. 20. Nå, Amanda må få en grøn. Så er vi ellers. For helvede, hvem har sprøjtet chili på den her stykke chokolade? Den grøn, ja. Hold nu kæft! Er vi klar til det sidste? Og når vi spiser det her, så stopper programmet. Millioner med i huset igen der. Er vi klar, Tobias? Ja. 3, 2, 1 nu. Ej, Kåre, pas nu på. Kåre! Chokolade, giv mig chokolade. Fuck, jeg kom til at sluge den helt. Kom. Ja, det var dumt. Hvor ligger den nærmeste sygehus henne? Du skal ikke bruge sygehuset. Jo, den skal. Nej, Jo, den skal. det var sjovt. En gang Nej, til. ja. Det var sjovt. En gang til! Okay. Au. Jeg slutter lige ikke med... Nå, Kåre, skal du drikke det her? Hej. Høj. God. Det smager faktisk ret godt. Ja. Toget kommer. Jeg kan godt lide at have en tyrkisk lokum, fordi jeg er en tøs. Hvor er det klamt med det? Ad for helvede. Den var virkelig Gå på toilettet, okay? Nej, du har klokken i munden, så hvorfor springer du ikke bare ud i det? Køj, det er mig, der betaler. Jeg vil have noget chokolade, der ikke har sprøjtet chili på. Det der, det var det klamste, jeg har Jeg kan set. altså også lave chokolade. Hvad? Tak alle sammen, og fordi at Tobias er totalt Nej. idiot, og Vi stopper ikke nu, vi stopper ikke nu. Det her, det var sjovt. Vi håber, Tak for at at se det er med. og Julie og Claus univers også færdigt. Hej. Farvel. Farvel. Jeg ved ikke, hvad der er galt med Tobias, men hej. Hold kæft, det var sjovt.